er udstillingen for åben. Som en særlig gæsthus fra ministeriets side vil vi gerne forære museet en lille gave i dagens anledning. Vi forærer jer julemanden! Så er det nok. Som om der ikke er krise nok her i landet i forvejen, skal der så også være krise hjemme ved middagsbordet i familien Witt. Både jeres mor og jeg knokler en vis lemstil ud af bukserne for at... Det hedder noget andet, far. Hvad? Mor? Shhh. Stop, så det plejer at ikke klare at spise din mad. Jamen det er jo det, jeg vil sige. Der er ikke noget mad. Er der ikke noget mad? Julen er forbi, vi får aldrig flere gaver. Hvad er det, de skøre voksne render rundt og laver? Julehjerter knuses, nisserne de flygter. Det må ikke ende sådan, som vi går og frygter.